Hej og velkommen til. Jeg har så om løb. Hej, og jeg har så løb og motionsvaner, og så kan man så se, at vi har fået en case om, at Martin han er 20 år, og han vejer 76 kilo. Han er 81 høj, og han har et kondital på 44. Og man får så oplyst, at han igennem sin opvækst har dykket en masse forskellige slags idrætsgrene, og nogle af dem har været idrætsforeninger, og andre har været selvorganiserede. Og så i de seneste år, der har han sådan koncentreret sig meget omkring løb og cykling, og det har han gjort de 3 til 4 gange om ugen. Men det har så ikke været med en fast træningsplan. Så det lyder som følgende, at vi skal forklare ændring i danskernes motionsvaner og vurdere om Martins valg af motionsform stemmer ens med de fremherskende tendenser. Og man kan så ud fra bilag 1 her se, det handler om så, at løberne de har overhældet vandrene. Og så kan man også se sådan en udvikling af det, de forskellige idrætsgrene. Og så kan man så se, at både cykling det er sådan populært, og løb det er også meget populært, men det er simpelthen løb, der er meget mere populært i forhold til cykling, og det gælder både i år 2007 og i år 2011. Hvis man så ser på udvikling, det glemte jeg lige at nævne, men man kan så se, at den mørkegrønne det er i forening, og den lysegrønne det er ikke i en forening. Og så kan man så sammenligne det, og så sammenligne det i forhold til dem, som der er i forening i år 2011. Den er sådan mørkeblå i forhold til dem, som der ikke er i en forening. Og så kan man så se, at udviklingen af dem, som ikke er en forening i år 2007 i forhold til udviklingen af dem, som løber for dem, som ikke er en forening i år 2011, så kan man se, at der så kan man se, at løb det er sådan meget mere fremherskende i forhold til udviklingen af løb af dem, som er i en forening i 2007 sammenlignet med udviklingen af løb for dem, der er i en forening i 2011. Det vil sige, at der er flere, der vælger at ikke være en forening i forhold til folk, der er som er en forening. Man kan jo så sige, at Martins valg af motionsvaner, det stemmer jo sådan meget overens med de fremherskende tendenser motionsvaner, og det skyldes meget, at man sådan fokuserer på mere at dyrke motion uden for en idrætsforening. I forhold til før i tiden, der var det meget sådan med foreninger. Og det skyldes blandt andet, hvordan sådan samfundet er blevet, at det kan være lettere at bare lige gå ud og løbe en tur, uden at sådan skulle sådan være bundet til, at du skal være i den her forening, og du skal træne på det her specielle tidspunkt, for der træner andre på, med mere, så man sådan bliver mere fri og kan sådan gøre det, sådan planlægge sin tid, når man har lyst til det. Og så for toeren, det lyder på, at jeg skal forklare kort, hvad der menes med, at Martin har et kondital på 44, og så skal jeg tage stilling til, om han er i en god form. Og der kan man se her på bilag 2, det er noget med, hvordan ens kondital er i forhold til ens alder. Og det er så for mændene, og det er for kvinderne, og man får så oplyst Martins alder, den er 20 år, og man får så at vide, at hans kondital det ligger på 44. Det kan man så se her på tabellen, at hans kondital ligger simpelthen på over middel. Og alene af det, der kan man jo sige, at Martin han er jo i rigtig, rigtig god form. Men der er også nogle andre faktorer, der medfører til, at man får et godt kondital. Konditaler det betegner sådan, hvor god ens krop er i stand til at optage ilt under fysisk belastning. Og så det betegner konditalet også sådan, hvor god kroppen er i stand til at flytte rundt på sin egen kropsvægt. Og det så kan man så sige, at jo bedre ens kondital er, jo bedre er det. Og det skyldes sådan, at jo bedre ens kondital er, jo mere sådan ilt bliver der, er man så i stand til at bruge til energi, og kroppen har ligesom brug for den her energi. Så Martin han har et rigtig, rigtig godt kondital, og han er i stand til at kunne flytte rundt på sin egen kropsvægt på en god måde. Vi får så oplyst, at Martin han løber og cykler alene. Og andre gange så gør han det sammen med en ven, og det er sammen med Peter. De har sådan sat sig det mål, at om 7 måneder, der skal de simpelthen gennemføre Berlin Marathon, og det er deres første maratonløb for dem begge to. Og så skal man forklare principperne for træning. Det er så træeren forklare principperne for træning af den aerobe arbejdsevne og belyse, hvilke fysiologiske forandringer træning medfører. Og så skal man også komme ind på, hvilke faktorer, som har betydning for præstationen i maratonløb. Og når man så snakker om den aerobe arbejdsevne, så snakker man om arbejdsevnen med ilt, det vil sige, at der foregår ilt.
Og her der ønsker man sådan at forøge den maksimale iltoptagelse og den maksimale aerobe udholdenhed, og man kan sådan ved udholdenhedstræning, der kan man sådan øge antallet af ens respirationsenzymer og fedtforbrændingsenzymer og kapillærerne i de arbejdende muskler. Og det gør jo sådan, at man kan udholde mere længere tid ved en bestemt belastning. Og man kan også sige, at de faktorer, som har betydning for præstationen af maratonløbet, det er sådan, at man træner den maksimale iltoptagelse, og det gør man så ved at lave intervaltræning og distancetræning, og det vil så få de store muskelgrupper til at arbejde, og det gør så, at man sådan ligesom stimulerer hjertet. Og så er årsagen til, at man ønsker en maksimal iltoptagelse, det er fordi, at når man har en god maksimal iltoptagelse, så optager man sådan mere ilt, i forhold til en, der ikke har en god maksimal iltoptagelse, og jo mere sådan ilt man får, jo bedre, og det skyldes, at kroppen bruger ligesom det her ilt til at kunne producere energi, som kroppen har brug for. Og det er også vigtigt, at man foretager noget tempotræning, og det gør man så også i form af intervaltræning. Og så kan man også se ud fra bilag 5 her, det handler om minutvolumen og slagvolumen og pulsfrekvensen for utrænede personer og dem, der er trænet, og dem, der er sådan meget udholdenhedstrænede personer. Og så kan man så se, at det er rigtig godt at være en meget, meget udholdenhedstrænet person. Og det skyldes simpelthen, at der får man simpelthen de bedste resultater i både minutvolumen og slagvolumen og pulsfrekvensen. Ved minutvolumen, ved moderat bare arbejde, der er der dog ikke rigtig nogen betingelse i både hvile og moderat arbejde. Men i maksimalt arbejde, der er det rigtig, rigtig godt at have en udholdenhedstrænet person. Og jeg skyldes simpelthen, at hvis man lige kigger på jo bedre minutvolumen og slagvolumen og pulsfrekvens man har, jo bedre. Og det skyldes fordi, at minutvolumen, det betegner simpelthen hvor mange liter blod, men sådan, altså mængden af den her blod, der kommer ud per minut. Og slagvolumen, den betegner sådan, hvor mange milliliter, der kommer ud sådan per hjerteslag. Og så pulsfrekvensen, den har noget at gøre med, hvor mange antal slag hjertet det slår sådan per minut. Man kan sådan sige, at det er godt at have en god minutvolumen og slagvolumen, og det skyldes simpelthen, at jo mere, som der også tidligere nævnt, at jo mere blod der kommer sådan ind til kroppen, jo mere ilt og næringsstoffer kommer der til kroppen, og altså det gør så også, at jo flere affaldsstoffer kommer kroppen så også af med, og kroppen bruger det her ilt til at lave energi, blandt andet. Og det er også rigtig, rigtig godt at have en god pulsfrekvens, og det skyldes, at hvis man har en lav puls, altså en lav hvilepuls, så bliver der sådan pumpet mere blod ud per slag, og det gør sådan så, at hjertet ikke behøver at slå så mange gange, frem for hvis man har en lidt højere hvilepuls, så vil den måske pumpe mindre blod ud i kroppen per slag, og så kan det være, at hjertet sådan skal bruge flere slag på det. Og så kan man også kigge på bilag 7, der kan man sådan se ændring i udvalgte faktorer efter træning, og man kan så se, jeg skal lige højst se et spørgsmål igen. Man skal komme ind på de faktorer, som er betydning for præstation i maratonløb, og altså, man ønsker jo, at forbedre nogle af de her ting, fordi at det er rigtig, rigtig godt for ens krop, og det skyldes blandt andet, at man kan se, at sådan, hjertevolumen den stiger, og slagvolumen den stiger, og det har også noget at gøre med sådan, hvor meget sådan ilt ilten, hvor meget ilt man får i kroppen, og mængden af den, og jo mere af det, som tidligere nævnt, jo mere energi får man ligesom lavet. Og man kan også sige, at det er godt at have mange kapillærer, fordi at det gør også ligesom også, at der kommer mere ilt til musklerne, og så gør det sådan, så at ens maksimale iltoptagelse den bliver bedre. Og hvis man kigger på en anaerobe tærskel, så det er sådan et system, hvor når det ene system er opbrugt, så begynder den at gå over mod det anaerobe. Og det gør sådan så, at den forbrænder sukkeret, og den producerer så også noget mælkesyre, altså laktat, i form af et biprodukt. Det gør ligesom sådan så, at man får mere energi. Man kan også sige, at ved god anaerob tærskel, så er man i stand til at kunne
klare mere af det her laktat. Og mitokondrierne, det er også rigtig, rigtig vigtigt, at de bliver bedre, fordi at det gør så at man, altså mitokondriernes funktion er jo, at man får energi, og det gør sådan så, at der bliver dannet ATP, hvilket så også er energi. Og hvis man så kigger på den sidste, så skal man forklare principperne for træning af man skal diskutere, om det er realistisk, at Martin bliver klar til at løbe maraton og give et bud på, hvilke overvejelser Martin kan gøre, hvis han vil formulere en målsætning. Man kan sige, at Martin han kunne starte med at sætte sig nogle sådan, mere realistiske mål. Og man får jo også at vide, at han skal sådan forbedre sin, at man kan også vide, at han kan forbedre sin træningsplan. Altså man får at vide, at han ikke har nogen fast træningsplan. Og årsagen til, at hans mål de måske er lidt urealistiske, det skyldes, at det er hans sådan, første maratonløb, og han ønsker at gennemføre det på en rigtig, rigtig god tid. I hvert fald en god tid. Og det er sådan, man kan sige, det er meget, meget høje forventninger til sig selv. Så i stedet for så at sætte nogle mere realistiske, at det måske er godt, at han bare kan gennemføre i stedet for, fordi det er jo hans første gang. Og så i sig selv, så er det jo stort nok, at han kan gennemføre det, uden at have en god tid. Årsagen til, at have en god fast træningsplan, det gør sådan, at som vi også så på Pilates 20, så var der rigtig, rigtig mange gode ting, det medført ved at træne, men det kræver ligesom, at man har trænet i meget, meget lang tid, før da man ser forbedringer af det her. Så hvis han bliver ved med at fastholde den her træningsplan, så kan man så se, at det er godt for ham i længere tid, at man kunne se en forbedring. Så kan man også kigge på, at hans mål de skal sådan være mere specifikke. Hvis han gerne vil blive sådan bedre til noget, så er det sådan meget godt at vide, hvad det er, han skal blive bedre til. Sådan så at han ligesom kan forbedre de her ting. Og det er også meget vigtigt, at han er sådan bevidst over at sine svagheder og sine styrker. Det gør ligesom så kan han ligesom fokusere på det sted, hvor det er, han har brug for at fokusere mere på. Men det er også meget vigtigt, at det skal være sådan et attraktivt mål. Så det kan han jo bare starte, da det er hans første gang, så kan jeg bare sige, at det er jo vigtigt for ham, at han ligesom bare gennemfører det, for hvis det var, at han ligesom, hvad kan man sige, havde vundet maratonløbet på en bestemt tid, 5 år at træk, så kan det være, at han ligesom ikke, bruger sådan lægger sådan nok energi til det, og det gør så, at han kan sådan underpræstere, altså hvis han har den her tanke i hovedet, at okay, men jeg ved, at jeg kan gøre det på den her tid, så jeg behøver sikkert at tage det så seriøst igen, fordi at det skal nok gå nok. Og det kan så gøre, at han så vurderer sig selv, og det kan gøre, at han får et dårligt resultat. Så det var egentlig det, jeg har kommet med.